Hi, Jan. Hey, yo. Oh, lige en sten. Er vi reddet? Der har vi eliten. Tak, tak. Jeg tror ikke, der er jer B-hold. Der kører. Og vi grillmesteren. Hvad er det for noget grisepas, det der? Nej, Ole, hvad er det for noget grisepas? Jeg skal give dig et grisepas. Kom med en pizza, så skal jeg give dig det. Det er nu værre, mand, eller irriterer. Det kan jeg ikke være langt. Husk at bare gå. Ej, det må vi sgu ikke med. Du er ikke i det. Der kom bare lidt problemer. Hun er lidt træt. Det var en gang, det er Jørgen. Nå. Hej, hej. Hej. Velkommen på komitee. Ja, ja. Det er fedt, ja. Det er jo ikke en turister. Det er turister. Ja, ja. Jynger Schwedi. Ja. De er ikke ude at bade.
Det var godt. Det er sprøjt. Det var skønt, hva'? Det var skønt at komme i vandet.